Jamen drømme, da jeg var ung, der var det vel, altså, ja, det var at komme til at arbejde med skoven, komme til at arbejde med det, der nu var tæt på, som jeg synes var noget vidunderligt. Jeg tænkte så, hvis man kunne komme til Canada, de der kæmpe skove, hvad der nu ellers var, eller i det hele taget komme ud og rejse. Jeg har altid været fascineret af at komme steder hen, hvor du møder andre mennesker, du møder andre kulturer. Vi har mange private venner, der nødvendigvis ikke har et dansk pas, og det synes jeg er vidunderligt, fordi det giver et helt andet syn på tilværelsen. Og føler du nu, at du lever din drøm? Ej, det er måske så meget sagt. Jeg føler i hvert fald, at jeg har et godt liv. Jeg føler, at jeg er rimelig privilegeret, eller jeg er meget privilegeret med det liv, at jeg har. Jeg har en fantastisk familie, som bakker op hele vejen igennem. Jeg har et godt indholdsrigt, godt job og flere forskellige poster, hvor jeg kan være med til at yde noget. Det synes jeg er fantastisk. Og ikke mindst, at jeg er i stand til at komme rundt i verden og opleve nogle mennesker, der har sådan, det er lidt tilbage til Statens Teaterskole igen, der måske har en lidt anden synsvinkel på, hvordan verden ser ud, og hvordan tingene hænger sammen. Jeg tror, det er rigtig godt for os, ikke mindst i sådan et land, som vi lever i. Vi har jo altid troet, at vi var verdens bedste til alt. Og så få nogle andre input. Det tror jeg er vigtigt. Og føler du, du er på din rette hylde nu? Ja, jeg er glad for, hvor jeg er. Jeg har tit fået spørgsmål om, fordi i Danmark, eller der er jo mange, der har noget med, at du kan kun være et sted i 5 eller 6 år, eller 3 eller 2, så skal du ud for at udvikle dig. Jeg har det ikke. Sådan har jeg det nødvendigvis ikke. Jeg er glad. Jeg synes stadigvæk, at der er masser, at man kan udvikle i Tivoli. Som jeg sagde før, jeg føler, at jeg er rimelig privilegeret med det arbejde, jeg har. Og så har jeg så ved siden af også nogle andre ting, som jeg har haft lejlighed til at udvikle. Og det gør, at jeg føler egentlig, at jeg er sådan forholdsvis i balance.